Nu. Hej YouTube. Hej. Sebastian Okay. her. Ja. Sebastian fra min klasse hedder han på Skype. Vi har det her. Vi har giveaway. Ja. Hvor man kan vinde VIP. Og der er en, der har skrevet det 2 gange. Uha. Jeg ignorerer den ene. Jeg har også deltaget. Det var der, hvor at jeg stadigvæk var diger, eller hvad fanden man kan kalde det. Okay, lad os se igen. 1, 2. Ej, der er ego. Okay. Er det ikke? Er der stadig er du? Er du bare ikke? Han er sådan en ego lige nu. Ved I hvad, jeg skal lige være helt sikker. Uha. Dem så jeg godt. Nej. Ja, 12. Så går jeg herind. Mindst 1. Maksimum 12. Så tager vi, hvad tager vi først? VIP, almindelig VIP. Den tager vi her og trækker. Det bliver nummer 9. Skal jeg starte op? Hvad synes du? Skal jeg starte op, eller skal jeg starte nede? Starte nede. Nede? Ja, eller altså fordi, Nu gør jeg det når, altså. når det er nummer 1, så er det jo den nederste, ikke? Hov, dog. Synes. Vent. Så det synes jeg er mest fair. Undskyld. Så skal der nummer 11. Det er 1 ud af 11. Jeg kan til at glemme, at der var en, der har skrevet 2 gange. Så bliver det nummer 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det bliver melon 6, 6, 6, 6, 3, 3. Tillykke, Melon! Ja, du er VIP. Yeehaw! Så tager vi VIP plus. Så tager vi det 10, på grund af, at man kan ikke blive det samme igen. Så det er ud af 10. Og det er nummer 9. Det har vi lige op over melon. Griner. Ja, okay. Skal det ikke være ommer, eller? Jo, en ommer. Ja, fordi det er lidt... Det er 5. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Det er melon. Seriøst? Ved I hvad? Vi laver en ommer igen. Hey. Det er nummer 3'eren. Nu er det nummer 3. 1, 2, 3. Det er Bloodies. Jamen, han er jo... Han er admin. Så tager vi ham væk. Jeg fjerner hans. Og så fjerner jeg lige den her. Okay, den tager vi den forfra. Nej, du skal bare... Nummer 6. Nummer 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sebastian, det er dig. For helvede, det er jo dig. Er det mig? Ja. Fuck, jeg fjerner altså også lige din, okay? Ja. Det bliver jo til lort. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er melon. Oh my god! Vi tager Kevin. Han har bare skrevet, at jeg deltager. Fuck ham. Vi tager Mathias Fjols. Nej, vel? Jo, det er ham. Han er over. Så tager vi PvP Master. Så tager vi PvP Master. Og det er ud af 9. Det er nummer 3. 1, 2, 3. Det er bare en, det er melon. Nej. Så siger vi, det er cupcake, cookie cupcake. Skal vi sige det? Han er... Hvorfor er det egentlig kun hater, der har deltaget? Ja. Undtagen Melon. Jeg ved ikke, om han er hater. Ven. Er det hele så klar nu? Ja. Okay. Glemmer jeg resultaterne eller et eller andet? Ingen er med på. Jo, Mathias Fjols. Er han? Ja. Skriv det igen. Nå ja, det så jeg jo godt.
Ja, YouTube. Farvel. Hej hej. Du ved godt, jeg har banet Dennis Gamer.